meget rolig med bolden. De 2 meter forsvar hos OB. Skal meget til at presse dem og stresse dem. Her ser det så op. Bruninho tager den fra Kasper Pedersen direkte ned mod Nikolaj Larsens mål. Bruninho udenom, og så skal den vel være der for Bruninho. Får den i mål. 1-0 til Nordsjælland. Og som kommentator, så skal man aldrig sige, at forsvaret er god med bolden, fordi så laver Kasper Pedersen fejl. Straffet af Bruninho, som scorer for 8. gang i sæsonen. Han scorede sit første mål for FC Nordsjælland mod OB. Nu gør han det en gang til, og efter en svær periode for dem, så er de i front. Og det er noget af en gave, som Bruninho og FC Nordsjælland får fra OB's Kasper Pedersen. Som i en helt upresset situation lige det får lidt transit. Enevoldsen ud til Dalsgaard. Kan ikke udfordre med det samme. Tager Rigsgaard med baglæns. Abelgaard. Det er farligt det der. Abelgaard lige fødderne på Bruninho, som er alene med Kenneth Emil Petersen. Bruninho rykker ned med målet. Afslutning for ham. Og den går i kassen. En ny OB-fejring gør, at Bruninho kan score sit andet mål i den her kamp. 2-0 til FC Nordsjælland, og en lettelse vel sagtens ud af Solabur Christiansson. Og han forstår faktisk sin mål, Bruninho. Det her, det var det 9. i sæsonen. Det er en meget spektakulær spiller. Der er 9-9 i duellen mellem Bruninho og Lukas Balvis. Han fik den lige præcis, som han gerne ville have den, Bruninho. Bolden lå til hans venstre ben, og han vidste hele vejen ned mod Nikolaj Larsen lige præcis, hvad han ville. Men det var offside. Stor chance, som får kontrol over den der. Faktisk bliver han opspringet. Han løber den lidt for meget møde, nærmest. Ja, godt vende lidt på den. Så han undervurderer den fart, den får i opspringet. Bruninho, venstrebenet er farligt. Det er Bruninho med venstrebenet. Første gang han får chancen for at lyne med det, ja, så gør han det. 7 mål er det op på, og det er jo fremragende. Vi kan se hele vejen fra vores fine pladser her, at den vil bare sejle gas. Jeg skulle lige til at sige, at nu har han været god langt tilbage på banen og haft nogle fornuftige aktioner. Nu vil det være fint, hvis han kan gøre det længere frem, hvor han også kan få et produkt i form af en afslutning og måske endda et mål ud af det. Her går han ind fra sin favoritposition i højre side til sit venstre ben. Fire minutters tillægstid står vi overfor, og derfor stadig 5 tilbage at spille i. Martin Vingegaard kommer imellem den aflevering. Ingvartsen lægger den ud til Joshua John, en af hans utallige sparkefenter. Hurtig antrit, og herover Bruninho! Bedst som vi sad og fik talt om, hvordan han har været en skygge af sig selv, så bedriver han altså sit sæsonmål nummer 6. Og det er på en lille genialitet, en af de her signaturaktioner fra Joshua John. Men det starter med Martin Vingegaard, der kommer imellem en af mange dårlige Viborg-pasninger. Men han gør det ikke så andet der her. Til sidst Bruninho, 6. sæsonscoring. Og inden det er tjusket boldtab af Viborg-spillerne. De bevarer trykket. God ting af Joshua John. Og så 2 mand over. Position han indtager, Thomas Hansen. Ja, far set af Justesen er modsat. Den der first timer fejler intet som helst. Men også et fremragende hovedstød af Justesen, ikke? Er presset af 2 mand og springer lidt højt, bevarer bare overblikket. Så... Er det tæt på 2-1 her til Nordsjælland? Det bliver allerede inden pausen. Det er 2 mål på et enkelt minut. Det er Bruninho, der laver 4 mål i 4 kampe. Hvilken udvikling? Nej, Hobro. De var advaret omkring Bruninho her, selvfølgelig, men det er det, man altid siger. Det må aldrig ske, efter man lige har scoret selv på. Og se, bolden bliver startet her. Det er stadigvæk efter begyndelsesparket. Bliver den sparket langt nu. Den står langt ude. Maxø får snittet den ud til indskiftet Rasmus Lynge. Kasper Poulsen bliver stoppet af Bruninho. Bruninho er så stærkt. Godt afleveret af Joshua John, og så er der frit løb. De 3 mod bare Jesper Rast dernede. Bruninho skal lave sit 5. gang. Fremragende afsluttet af Bruninho, fremragende afleveret af Joshua John, og det er selvfølgelig det, der kan ske, når man går op og presser hårdt på, men 5. mål i kamp nummer 4 i streg af den her i HB Køge hentet brasilianer, som har spillet fremragende i dag. Også afslutningen her, han afslutter på tidligt, inden Jesper Rask går hovedet over og reagerer. Ja, og så stikker han af og prøver at se den fart, han har kigget op, ved det, inden Rask kan gøre noget. Bruninho, altså ikke kun fordi han... Indlæg. De har mange indlæg.
FC Nordsjælland, som de ikke har fået ret meget ud af. Det kunne godt være en idé at kigge på, om Marcus Ingvartsen ikke skulle ind i boksen. Fordi de kommer ret let til de indlæg. Fremragende bold. Godt lavet Vingård heroppe mod Boninho. Boninho, den bliver halvklaret. Dubravka, jeg ved ikke helt, hvor den er. Boninho i anden omgang, og han ser 1-2. Dubravka er fuldstændig desorienteret, ved ikke, hvor han har pareret bolden hen. Det ved Boninho. Han har læst på mål. Nu har han scoret 3 kampe i træk. Ja, og vi kan ikke sige, at det ikke var på vej, det her. Der har været små 10 minutter nu med lige der næsten chancer. Det her, det er, der er en god position her, fordi Dubravka fuldstændig mister orientering efter at have blokeret endnu en friløber fra Boninho. Santander kommer med ned. Joshua John her udfordrer Tom Høgli. Hvad kan han finde på? Joshua John, han vil gerne ind og sparke. Det sker altså ikke. Marksø, de lægger et tungt pres lige nu. FC Nordsjælland. Godt lavet af Marcondes. Måske en mulighed for Vingård her videre til Boninho. Afslutning og en udligning. FC Nordsjælland er oppe på siden af FC København. På et tidspunkt, hvor Per Nielsen han går ud på sidelinjen på vej på banen. 11-9 kommer de på 1-1 FC Nordsjælland. Og der var der en umiddelbart konsekvens. Boninho går ind og sparker den anden chance, han har i kampen ind. På et meget, meget uheldigt tidspunkt for FCK. Der ikke får sig stabiliseret efter Per Nielsen går ud. Her ser vi det. Smart ved, hvad man kom. Andersson med indlægget. Ja, det er ganske giftigt, fordi han står og sover lidt. Dalsgaard går ikke frem og møder den. Og det giver altså en mulighed. Boninho. Torrensson. Ja, det er godt spillet der. Andersson igen med indlægget. Boninho, så skal den være der. Det er den også. Boninho scorer sæsonens første mål for FC Nordsjælland. Og hans første for klubben efter skiftet fra HB Køge, og sikke en disposition og få sat ham ind på holdet i stedet for Marcus Ingvartsen, for han har været den store oplevelse indtil videre. Ja, det har han ikke kun fordi han scorer målet her. Altså det blev virkelig en spiller fortsat af det her niveauet. Så blev det en stor profil også i Superligaen. Altså det er virkelig en håndfuld. Altså teknikken er på plads, hurtigheden er der. Og så har han altså Aldrig har spillet før, vel at mærke. Han havde selv udtalt, at han skulle bruge ham som centerforsvarer. Siden han blev rykket ud på højre bak. Det virker ikke til at være helt klarhed over den slags lige nu. Boninho stryger igennem. Boninho! 1-0 til HB Køge! Chokstart efter en halvleg af svanerne, der for alvor er kommet på vingerne. Men hvor er det også passivt, defensivt arbejde af AGF'erne. De står og kigger på. Men det er så til gengæld stærkt sat sig igennem her. Boninho først. Den første tackling, og så bagefter trækket igennem her. Fysik ind igennem, og så... Riveros. A distribuição do jogo, Wendel. Tentou invadir a área, a cobertura do lateral que vacilou, Vareta. Rodrigo Vareta. Na sequência, o Luan não conseguiu a jogada. Resposta no time do Passo Fundo, velocidade do Riantoni. Abertura de bola pelo direito, onde está colocado o zagueiro Rodolfo na cobertura. O cruzamento, Bruninho de cabeça pro gol! Gol! Bruninho para o Passo Fundo! Primeira chegada no time do Passo Fundo. Na linha de fundo, no cruzamento. Bruninho de cabeça. Com direito à coreografia e no estilo entre os zagueiros do Grêmio. O Erley e Pará na marcação, completamente livre. Amanhã também se consigo conectar o Pavel, a bola está ali sem conectar o Pavel, consegue apanhar tudo,